Her på Frederikssunds Gymnasie har vi projekt alkohol, så vi har beskæftiget os med problemstillingen, hvorfor drikker unge? Er det en social arv? Er det fællesskaberne, forældrene, eller er det ordsproget YOLO? Eller er det bare unge, som ser sig selv som udødelige? Vi vil undersøge, hvad der får den danske gruppe unge til at drikke alkohol på så massiv plan. Vi har nogle grunde, og det lyder. Drukkesager, det giver identitet. Det er sådan, at de bruges til at fortælle om, hvem man er, og de bruges til at fortælle om, hvor vild og hæmningsløs person man er. Vi er på et stadie, hvor vi er ved at danne en identitet. Spørgsmålet, hvem er jeg, det stilles meget i de unges hoveder. Her er det, at alkoholen træder i kraft, da vi smider vores hæmninger og kan bevæge os ud af vores skal. Vi får skabt en personlighed, der er mere adskilt fra de andre, når vi indtager en vis mængde alkohol. Hvis du som fuld gør noget grænseoverskridende og pinlige ting, vil du blive opfattet som hende, der tør gøre alt, og hende den sjove, og hende, der tør bevæge sig ud over grænsen, hvilket jo ikke virker tosset. Drukkestyr undersøger tabuer. Vi dyrker det ukorrekte, når vi bliver fulde. Vi skiller os ud, og vi overskrider grænser. Nogle oplever adrenalinkick og søger mod det. Vi unge kender udtrykket YOLO, you only live once. Altså, lev livet, mens du har det. Du lever kun én gang. Man kan sige, at unge opfatter sig selv som udødelige. Alle de konsekvenser, alkoholen skaber i fremtiden, bekymrer vi os ikke om. Ved indtagelsen af alkohol er du pludselig hævet over normer og sanktioner. Din undskyldning vil lyde, jeg var fuld. Omgivelserne vil se det som en gyldig undskyldning, da det som sagt er normen at drikke, og der stort set alle kan relatere til det. Drukkehistorier, det underholder os. Drukkehistorierne, det overskygger den normale virkelighed. De unge vil hellere høre om din vilde bytur, end om hvad du lavede derhjemme i går. Vi som samfund har skabt den her onde cirkel omkring alkohol. Ligesom George Mead har en teori om rolleovertagelse, og her overtager vi altså hinandens normer inden for alkohol. De unge, som ikke drikker, opnår ikke den fuldkommen accept inden for ungdommelig fællesskab. Da vi må indse, at alkohol er blevet så stor del af unges identitet, og de unge socialiserer sig gennem alkohol.